Det her er den bedste læbepomade, som jeg nogensinde har haft. Så hvis I går og mangler en god læbepomade, køb den. Den er så god. Jeg har nu været i bad og skal faktisk bare lige have pakket min taske her. Og så skal jeg faktisk bare hurtigt ud af døren og mødes med Gis på Nørreport. Så jeg har alle sko på, og så har jeg et par Bermuda bukser på, eller et eller andet, tror jeg, altså bare en hoodie for H&M. Samtidig jakke, frakke. Det er så underligt at være ude og gå med et lille kamera nu, når man har gået med sådan et kæmpe krater af et kamera. Nu har jeg simpelthen taget mit lille kamera i brug. Det er også meget nemmere at få med rundt. Hej Kristen, så gør du på min side med min... jeg har også fået en. Jeg har en tynde jakke på, det er jo meget fucking koldt i dag. Synes du? Ja. Jeg synes det er dejligt. Jeg har det fryser ikke endnu. Ja. Men jeg synes heller ikke det er koldt nu. Nej, langsomt. Hvad råbte han? Det så højere, Er det rigtigt? Nej, det ved jeg ikke. Okay, ad. Hold kæft, han er super. Kæmpe spejl. Det er hjemme bedre den der. Ja. Så er jeg lige igen, ikke? Jeg tager et billede af dem, så ønsker jeg mig. Det er snart fødselsdag. God gave. Der er da en god gave. Ja, hvis du får den. Og jeg vil simpelthen... Hvis man får den, Chrissy. Ja, men det skal jeg. Det er jo ikke sikkert. Vi er gået ind på, hvad hedder det nu? Det hedder det elektriske hjørne. Nå ja, elhjørnet har vi sat os ind på klokken 12:30. Vi har gået lidt rundt i butikker nu, og har ikke rigtig sådan fundet noget. Og så er vi pisse sultne, så vi tænkte sådan, vi går sgu hen og får en omgang nachos nu. Og så bagefter så går vi så ud bagefter, og så vi kan finde et eller andet. Eller igen fortsætte med at kigge butikker, de der ting. Men nu vil vi bestille en mad, så vi kan gå ned og tisse, og vi kan spise, og så kan vi komme ud igen. Og ja. Nu har vi skulle bestille mad. Ja, hun har valgt det børnevenlige. Glå lige, hvor kedeligt det ser ud. Og så i forhold til min, så meget bedre ud, Crazy. Hold kæft. Det gik forbi. Det kiggede der. Det hele vejen der, og så fik jeg øjnene til, hvem så glor det bare. Ej. Og det var ikke engang mig, jeg kiggede efter. Nå, men hvad skal vi nu her, når vi har spist? Vi er jo færdige med at spise, men hvad vil du nu? Vi er unge, normal. Og hvad skal jeg mere? Så kan jeg godt i H&M jo. Vi skal også i weekday. Ej, skal vi så ikke gå, så vi kan få noget ud af dagen, inden jeg skal hjem? Jo. Så skal jeg træne. Så derfor vil vi videre. Der er lige nogen i baggrunden der. Hvad fuck er det for? Klimaprinset, Klimagrise. Vi vil have fri. Så fræk, og du flager også bagpå. Nå, nu har vi været igennem strøget, og nu er vi inde i Pieces Only på strøget. Og jeg skulle lige ind og prøve en skjorte, der matcher de her bukser her, som så ikke havde min størrelse. Gis hun har lige fundet lidt tøj, som hun måske skal købe, og måske ikke. Fordi hun skal nemlig i byen her i weekenden. Jeg går sådan her, mand. Hold da op. Men nu er vi herinde og får prøvet noget tøj, og vi går videre lige om lidt. Yes! Vil Lasse give og hvad sin krop til det? Jeg vil elske det. Vil du? Ja. Jeg gør det også. Ej, det kan jeg bedre lide. Ja, den er meget bedre. Den er ikke så god. Ej, den er lidt damet på min krop. Ja, Lidt mormor den er faktisk lidt kras. En kras i numsen. Upsi. Kan du ikke lide den og sådan noget? Jeg synes, det er mega fedt. Det skal ikke kunne se meget noget. Nu har vi været i alle de butikker, som vi skal, og nu går vi på Rådhuspladsen, og så sætter vi os der, og så drikker vi en lille Cola Zero. Ikke en kold Cola Zero længere. Nej, den er ikke så kold længere, men vi tager en Cola Zero på Rådhuspladsen, og det er en, vi har fået hen i en væks. Stik mig den cola! Stik. Cheers, darling.
Så har man ikke ørkene i halsen længere. Jeg har været pisse tørstig i 2 timer, føler jeg. Hvad laver du her? Jeg skal hjem. Jeg har lige taget metroen til Trianglen for at møde sammen med Stev. Han er ikke på arbejdet, så jeg havde lidt tankerne om at tage hele vejen derhen. Men eftersom at han er på vej hjem, så nåede vi lige at ringe sammen. Og så mødes vi her på Trianglen, og så følges vi ad hele vejen hjem. Det er egentlig sådan planerne lige nu. Jeg har sagt farvel til Gis, fordi hun skulle til træning. Der er røvret blæst her, så jeg beklager. Der er en lille smule blæst. Så måske jeg faktisk vil tage min nye hue på. Den kan I da lige være med til at se en gang, hva'? Min nye hue. Jeg var lidt splittet omkring, om jeg skulle købe den der hue der. Fordi at jeg kan ikke lige finde ud af, hvor god jeg er til tophuer. Men nu har jeg så simpelthen gjort det. Så må vi se, om det er noget Stev han kan lide. Jeg tror måske ikke helt, han kan lide det. Man kan måske godt ligne lidt en forbryder. Så må vi se, hvad han siger. Han griner sikkert, når han ser mig. Jeg er lige hurtigt op, fordi jeg har fået taget den her anden jakke på. Hold kæft, det er koldt udenfor. Så den lange frakke der, som jeg havde på, den skulle lige skiftes ud. Fordi nu går mig og Stev lige en tur. Og så skal vi også lige op og hente noget og hente ind til noget aftensmad. Så ja, jeg skulle bare lige skifte den her jakke. Seriøst? Ja. Tør du godt det? Har han taget en af de her super spicy? Crazy! Der skal være en vurdering af det. Au, min ben. Hvordan gør jeg? Skal vi smage sådan? Topsmag? Au, min ben. Godt. Så tager vi en ordentlig. Ikke bare en lille. Ulækkert. Konsistensen var så ulækker. Det var næppe så godt og lækkert. Føj for den led. Hvad siger du, skatter? Kunne du spise en til? Mm-hmm. Hvad synes du om de her? Jeg synes, den er smager fucking godt. Men jeg kan ikke rigtig vurdere, hvad din smag af. Blåbær. Ellers så triller bolden op og spager. Nå, det er derfor, jeg ikke kan få noget ud af konstant. Jeg var bare sådan, hallo. Gud. Ej. Til den. Ej, jeg har spildt på din numse og min telefon. Kaos. Min røv. Ej, min numme. Hvor er det typisk dig, seriøst. Seriøst, jeg kan jo indånde det der. De der nudler der har han købt, eller dem han så spiser nu. Så smag en lille bitte bid her. Stikker bare lidt på læben og det hele. Nu er klokken 20 over. Den her bums er bare ikke god. Nu er klokken 20 minutter over 5 og 20 minutter over 6. Jeg skal undervise her om 10 minutter, så jeg vil cykle afsted hen til Studio 20, undervise i en halvanden time, og så skal jeg hjem og hygge med Stev bagefter. Ej, hvor er det typisk mig. Jeg har lige været hen og undervise, og så får jeg det fucking ikke filmet. Så igen, det var en halvanden time med Studio 20 Profound hold her om fredagen. Seriøst, der var så meget knald på, at jeg glemte fuldstændig at filme, og jeg havde så meget fokus på eleverne, som man skal have. Så jeg har fuldstændig glemt at filme. Nu vil jeg tage hjem, se om der er noget lækkert mad. Stev han har sagt, at han vil lave mad i dag, så det glæder mig rigtig meget til at se, om det er blevet lavet. Jeg cykler i hvert fald hjem nu, og så håber jeg bare på, at der er mad, fordi jeg er så sulten efter den her time her, og efter egentlig ikke har spist noget sådan fornuftigt. Det har været nachos i dag som det eneste, så det er vist en rigtig god idé at komme hjem og få noget ordentligt mad i skrutten. Jeg vil helst ikke have en bede, så jeg lægger jer væk og fokuserer mig på min cykel. Lækkert. Tamina, waka, waka,
Det her har jeg glædet mig til. Hej guys, og velkommen til anden del af den her video her. Det er blevet lørdag, og klokken den er, jeg ved faktisk ikke hvad klokken den er. Klokken den er 7 minutter i 11, og mig og Steve, vi er på vej ud af døren. Nu tager vi til Chaleur, et sted ved Nordhavn, og går ved Nordhavns Tippen. Så der er vi på vej ud nu, og nu gider jeg simpelthen ikke at spille mere. Nu skal vi afsted. Så her så lige der, og lige få et par billeder ud. Det var lidt mere grønt. Til Østerbro eller København på.